gider du lade være med at filme. For det første, der er champignon i. Fuldstændig kriminelt. Du har lavet mørbrødgryde i ovnen, og ikke en gryde. Er bacon i? Ja. Ej, vær lige helt ærlig, ikke? Hvis du skulle give det sådan en god vurdering, synes du så, at det er sådan en ret, hvor du tænker, wow. Ja, det smager dejligt. Det smager fint, synes jeg. Det smager noget, du kan købe for 30 kroner i Netto, men det smager fint. Det er jo ikke en dårlig ting. Hvad siger du? Kasper, der er jo mere deroppe. Hvad siger du? Noget med? Uden mærke. Kasper skal hente mere ris til dig. Hvad lavede du? Det gør jeg. Du har ikke rigtig lavet ris nogen. Sad faktisk, lå faktisk bare